I Kanal Roskildes boligserie er vi taget til Sønderlundskvarteret. Det er et af de mest attraktive villakvarterer i Roskilde. Det er i cykelafstand til Stændertorvet og Domkirken, Boserup Skov og Roskilde Havn og Golfklubben. Og så er der børnehaver i nærheden. Sankt Jørgens skole ligger også i gåafstand, så børnene de kan simpelthen tage skoletasken på ryggen 5 minutter før de skal møde. Det er et kvarter, hvor mange af de ældre huse fra 50'erne er bevaret. Så området er præget af grønne haver og røde tegltage, og mange af husene er også bygget i røde sten. Vi skal se to forskellige huse, og det ene er sat i stand og koster omkring 1 million mere end det andet, som nogle købere har fået kig på og har idéer til, hvordan man kunne renovere det. Og fælles for de her villaveje, det er, at der er mange børnefamilier, der er fristet til at flytte hertil. Så vi skal se, hvad det er, kvarteret her byder på. Elliot, I skriver i jeres annoncer, at kvarteret her ved Sønderlundsvej, det er en meget attraktiv del af Roskilde. Hvad er det, der gør kvarteret her så attraktivt? Jamen, det er børnefamilierne, der strømmer hertil. Det er ikke lukkede veje, men det er små veje, der ikke er gennemkørselsveje, så der er ikke særlig meget trafik her. Det er vejfester, det er huller i hækkene, så man kan rende ind til naboen, og det er hele det familieliv, der er her, der er attraktivt. Det er jo også en del af Roskilde, hvor der ikke sådan er gennemkørende trafik. Altså, der er Møllehusvej, som er sådan en hovedfærdselsåre, men det er jo et meget fredeligt kvarter, hvor der ikke er trafik. Helt bestemt. Jamen, du kan lade børnene lege både i haven og ude foran. Bilerne, der kommer her, det er naboen eller genboen, så man ved, hvem der kører her. Der er styr på det her, og derfor er der også tryghed, og det betyder en hel del for børnefamilierne i hvert fald. Og så er der jo også nærheden til centrum, og du kan cykle til Boserup og ned til havnen. Og i det hele taget, så bor man meget centralt. Jamen, du har det hele inden for rækkevidde, lige præcis. Kan du lige at køre mountainbike i skoven, jamen, så har du 5 minutter til Boserup. Kan du lige at gå i butikkerne, så er der 5 minutter til byen. Havn, miljø, både 5 minutter. Det er centralt og tæt på det hele. Endnu igen, bare positivt. Og så har vi fået at vide, at børnene her på Elmevej kan gå i skole på 5 minutter nærmest. Ja, men skolen ligger 5 minutter væk, og du kan stå og holde øje med dem hele vejen dertil. Så det er igen nemt. Men hvad er det så, der særligt betyder noget for børnefamilier, når de kigger på Roskilde og hvor de gerne vil bo? Jeg tror, det er det der med, at de ved, at børnene har nogen at lege med. Det er i hvert fald ofte det, vi bliver spurgt om. Hvem bor inde ved siden af? Er det en børnefamilie, eller er det børnefamilier, der er i området? Den der med, at man kan gå mellem husene, og at man ved, at der er legekammerater, det er i hvert fald en af de ting, der betyder rigtig meget. Så man kommer sådan lidt tilbage til barndommens gade? Ja, jamen det tror jeg egentlig. Det er det der med, at du har vennerne tæt på, og at der er nogen, der lige holder haven, mens du er på ferie, eller der lige kigger efter, hvem det er, der stopper i indkørslen osv. Det er tryghed. Men det der med at holde øje med hinandens boliger, hvad kan det betyde i forhold til indbrudstyve for eksempel? Jamen, det betyder i hvert fald her på vejen 7.13, at der ikke har været indbrud lige så længe, som Kasper og Stine har boet her. Og at det ikke er noget, de har oplevet på vejen. Så der er stille i den forstand. Men det der med, at man også kommer hinanden ved og passer husene, når naboen er på ferie, er det noget, du oplever ofte som ejendomsmægler? Nej, det er en... Det er ikke alle steder, hvor man har det naboskab, som man har her i hvert fald. Der er nogen, hvor man selvfølgelig hilser på hinanden osv., men ikke hvor man har decideret nøgler og adgang til hinandens hjem, som de har her, og at de sørger for, at tingene står pænt. Noget af det andet, som I fremhæver i annoncen, det er jo, at fra soveværelsesvinduet heroppe på første sal, der er der udsigt til Domkirken. Ja. Hvad betyder det? Jamen, det er en Roskilde-ting. Er du født og opvokset i Roskilde, så ved du, at spirene deroppe, de betyder noget specielt. Og det er en følelse af hjem, tror jeg, at man kan se den. Og alle vores sælgere, hvor der er det mindste kig til Domkirken, det er noget, der bliver lagt vægt på. Og det er selvfølgelig også noget, vi lægger vægt på, fordi at,
det er symbolet på byen her. Og samtidig er det jo også noget verdensarv, og nu sidder du jo lige op og ned af sådan et verdenskort der, ja. Så man kan sige, familien her, de har både udsynet til den store verden, og så samtidig domkirken, som nærmest er et symbol på Roskilde. Ja, jamen jeg ved, at hvad de skal videre til, der er der også lidt god udsigt og så videre, men en af de ting, de kommer til at savne, det er det med at stå op og lige kigge til domkirken. Det er noget specielt for dem. Og hvad er så kvaliteterne ved huset her? Hvordan vil du beskrive huset her? Jamen det er så gennemrenoveret, som det er. Mange af de store løsninger, sådan som vinduer og tag, de er også taget. Det er ikke noget, som du skal kigge på i mange, mange år, så de udgifter, der ligger dertil, dem kan du skubbe til side. I det hele taget bare et direkte indflytningsklart hus, som er nemt at gå til. Og det betyder meget for kunder, der måske ikke lige har håndværksfaget som nummer et i hvert fald. Så det vil sige, at man kan flytte direkte ind i det? Det synes jeg i hvert fald. Jeg tænker, det største problem må være, hvor møblerne skal stå. Ellers så er der rigtig, rigtig pænt her. Og huset er jo bygget i 1952, men hvad for nogle forbedringer er der sket med huset? Jamen i 2016, der lavede man en helt ny tagkonstruktion, der også gav det muligt at lave en første sal. Så hele første salen er ny på huset her. Og det er jo igen en af de ting, som har været den største forbedring. Ellers så er det sådan noget som vinduer, køkken, alt det vi sidder i her, alrummet, som der er sket noget ekstraordinært med. Ja, for der er jo mange, der lægger vægt på at have et køkken-alrum. For eksempel hvis man har børn, så er man ligesom samlet om madlavningen og hvad der ellers foregår. Præcis, men lektier og madlavning og det hele, det bliver jo klaret her. Så det er det, familien også har sat stor pris på, og det er hjertet i huset. Det er her, de kan bruge tid sammen. Og så har man værelserne, man sover på, men ellers så er det i familierummene her, køkken, alrum, stue, det foregår. Og hvor mange værelser er der i huset? Der er 3 soveværelser, og så er der en lille hems ovenpå, man også har fået udnyttet rigtig, rigtig fint. Som man kan bruge som tv-stue? Eller? Ja, det er en lille hygge-læsestue for børnene. Og måske hvis man er teenager, så er det der, de smider sig med mobilen? Ja, og så vil jeg sige, så er det næsten i kælderen. Der er jo også nogle rigtig gode rum i kælderen, som selvfølgelig ikke kan bruges til til beboelse, men som kan benyttes i andre forstand. Og der er super gode muligheder dernede også. Er det en tør kælder? Det er det, ja. Og faktisk den tidligere familie, der boede her, de boede her med 3 børn og udnyttede kælderen til det maksimale og fik rigtig meget ud af den der. Så den er super god. Så en ting er, hvad reglerne siger, at man ikke må bruge det til beboelse, men det er faktisk nogle gode kvadratmeter at have. Det er nogle super gode ekstra kvadratmeter at have, både til opbevaring, men også til teenagerne, der kan holde noget fest, eller som kan have noget spilrum eller noget dernede. Generelt set møder vi folk, der har kælder, så er det noget, så det de lægger vægt på, når de skal videre igen, at de kan få den samme opbevaringsplads, som de har nu her. Og jeg ved, at der har været nogle udfordringer med etageadskillelsen og trappen i forhold til det der med at renovere. Ja. Og få nogle flere kvadratmeter, eller i det hele taget modernisere huset. Ja. Men hvad er det for en løsning, man har valgt? Jamen man kan sige, at det, der har været problematikken, det er, når du skal sætte første sal på et hus, der ikke er første sal på oprindeligt, så er det der med, hvor du skal føre trappen op hen, både konstruktionsmæssigt, men også for at ikke at påvirke værelserne så meget, i hvert fald, sådan, så du stadig har nogle reelle værelser. Og det synes jeg faktisk, man er sluppet fornuftigt fra her. Du har 2 fine værelser ovenpå, og du har stadigvæk et fint værelse her i stueplanen, selvom der er blevet taget lidt af det til trappeopgangen. Der er stadigvæk nogle løsninger, man kunne lave, hvis man ønskede det, at få værelserne på en anden måde, men alt i alt synes jeg, at det kommer rigtig godt fra det nu her. Men betyder det så, at der også er godt isoleret mellem stueetagen og første sal? Ja, det er klart, at når man laver det på ny, så kommer der jo, så laver du det efter forskrifterne på det tidspunkt, bygningsreglement, og det gør jo, at der hele tiden sker forbedringer med isolering og det. Så isoleringsmæssigt, der lever det jo også op til nogle helt andre standarder, end det gjorde tilbage i 55. Fordi man kan jo sige, at det er jo godt at have en kælder, hvor teenagerne kan boldre sig, men det kan også være, at der er nogen, der buller rundt op på første salen. Ja,
Jamen, og dem hører du faktisk ikke her, netop fordi etageadskillelsen er både så ny og så velisoleret, som den er. Så du har ikke den der dunken op fra, når folk løber rundt på gulvet deroppe. Nu nævnte vi før, at huset er bygget i 52. Og hvad med haven? Er den også ført op til moderne tid? Haven har fået lov at stå. Hvad kan man sige? Det er ikke ejeren af huset nu her er ikke voldsomt havemennesker. Det er ikke sådan, at der er mange bede eller noget. Det er lagt mere vægt på græsplæner, på gyngestativ og så videre. Så der er ikke de store højbede eller noget. Det er egentlig bare en nemmere og tilgængelig have. Så det er ikke sådan, at du skal have kurset som gardner eller noget for at holde det specielt her. Det er en græsslåmaskine, og så kommer du rigtig langt. Og så er der jo sådan terrasser hele vejen rundt. Er det sådan anlagt sådan, så man kan have sol fra morgen til aften? Det er det selvfølgelig. Der er lavet en østvendt terrasse herud fra køkkenet, så man kan gå ned med morgenkaffen og nyde morgensolen. Og så følger den jo med rundt, og så har du ja, både syd- og vestvendt terrasse. Og både i det fri og i læ, så der er tænkt over det. Du kan bruge terrasserne rigtig, rigtig meget. En stor del af året i hvert fald, med masser af sol på. Men hvad er din fornemmelse som ejendomsmægler? Altså det der med haven, er det noget, som mange børnefamilier, de synes, det er rart at have en græsplæne, men der skal ikke være så meget, man skal holde? Eller hvordan er det? Det er alt efter kundetyperne. Jeg vil sige, at størstedelen af kunderne, vi møder, de vil gerne have en nem have. De vil gerne have, at den er der. De vil gerne have, at der er sol på den, men så vil de også gerne have, at den er til at overskue. Men der er også kunderne, som synes, det er fantastisk med højbed og med små stier og med små søer, og altså der, hvor det skal være, hvor det er noget helt specielt. Men det kræver også noget at holde, men det ved de kunder, der gerne vil have det selvfølgelig også. Så der er det et kæmpe plus for dem, hvor det måske kan være lidt et minus, hvis folk tænker, det kan vi slet ikke overskue at skulle gå i gang med det her. Men langt størstedelen kan selvfølgelig godt se ud over det og sige, hvis man gerne vil have en græsplæne, jamen så anlægger du en græsplæne. Vil du gerne have bedene og små blomster og så videre, jamen så sørger du for det. Så jeg synes egentlig ikke, at det er sekundært i forhold til huset for det meste. Men man kan jo også sige, at når man flytter ind i sådan et gammelt hus her, jamen så får man en have, der er nem at passe, fordi der er næsten græs over det hele. Så man har fordelen ved, at det er sådan hyggeligt med naboer, der har lidt højere træer, og så terrasserne, der ligger de rigtige steder. Præcis, og du har stadigvæk hæk hele vejen rundt, og det, så du er privat her, men har også muligheden for at åbne op, så frem det skulle være, at legekammeraten bor lige ved siden af og sætte en låg i, og så har man gennemgangen dernede i stedet for. Så er der det med energimærkningen. Den er D på det her hus, og der er fjernvarme. Så vil det sige, at der er ikke rigtig nogen steder, man kan forbedre, eller hvad skal der til for at få en energimærkning, der er bedre end det? Altså man kan sige, at det er svært at sige, om der er steder at forbedre. Du kan jo altid ekstra isolere. Du kan jo blive ved med at isolere, i hvert fald i en stor grad. Selvfølgelig er der også et sted, hvor det ikke stopper med at være nyttigt længere, men du kan selvfølgelig forbedre den. Energimærket kommer også med forslag til, hvad du kan gøre af forskellige ting ved huset. Men sådan som sælgerne bor nu her, der bruger de ikke ret meget mere end omkring 10.000 kroner på året. Og det er svært at gøre lavere, ja, i varme, og det er svært at gøre bedre, så at sige, med et hus på de her antal kvadratmeter. Så umiddelbart er det rigtig fornuftigt, og det er svært at se, hvilke rentable løsninger i hvert fald, der skulle være i at forbedre energimærket. Men der er jo mange steder i Roskilde, hvor der allerede er lagt fjernvarme ind, så det vil sige, det er et godt udgangspunkt. Det er det helt bestemt. Det kommer i stor stil de fleste steder i byen her, og langt de fleste steder er det der allerede. Men fjernvarme er hovedvarmekilden i Roskilde, umiddelbart. Kasper, da du flyttede hertil med din familie, hvad var det så, I faldt for ved huset? Vi synes, at huset har sådan en særlig karakter og sjæl, og man kan se, at det har en masse år på bagen og bygget til af flere omgange, og man kan se, at det har en historie, som vi godt kunne lide. Så er der noget sjæl, som man ikke finder i et nybygget hus. Så vi er rigtig meget til de oprindelige huse, de her gamle murmestervillager.
Og hvad er det allerbedste ved huset? Hvad nyder du sådan i dagligdagen ved det? Jeg nyder meget, at vi har sådan en fælles rum, hvor vi kan være sammen som familie, og hvor man sådan egentlig føler, at man er tæt på hinanden, uanset om man er inde i et værelse eller ovenpå, eller hvor man nu er. Køkkenet er en stor attraktion, og vi har en terrasse udenfor, som vi bruger rigtig meget om sommeren, og vi har et sådan adgang til alle rummene fra vores køkkenalrum, som jeg synes giver en sådan en intimitet og en tæthed, som vi godt kan lide. Og så har I jo fået sat nogle ekstra kvadratmeter på haven eller på stuen her, så I kan nyde solnedgangen også. Ja, vi har et stort vinduesparti ud mod haven, som vi sætter rigtig stor pris på, når vi sidder her om aftenen, om sommeren især, så er der rigtig meget lys ind i stuen, og det er der i det hele taget i hele huset, både herfra, men der er sådan set, fordi huset er så kompakt og så kringelkroget, så er der også rigtig mange vinduer, som giver utrolig meget lys ind i hele huset. Det er en ting, vi også sætter rigtig meget pris på. I har jo også en terrasse ud mod i forhaven, hvor der er morgensol. Er det noget, der giver livskvalitet? Det er det. Jeg synes faktisk, det er noget af det bedste, vi har fået gjort ved det her hus, det er at forsyne det med den ekstra terrasse, som gør, at vi nu har terrasse, uanset hvor solen står på dagen. Og vi bruger den faktisk meget mere, end vi bruger den ud mod vest, fordi at der ofte faktisk bliver lidt for varmt. Så selv på en god varm sommerdag, der er det dejligt at sidde i skyggen derom om sommeren og grille og have adgang lige direkte ind til køkkenet. Det er tæt på, og det er sådan et godt sted at sidde, også i forhold til at fornemme, at der er noget liv i kvarteret og ude på vejen, hvor børnene nogle gange leger og spiller bold osv. Det er et rigtig godt sted at sidde for os og nyde sommeren. Og hvor længe er det, I har boet her? Det er i 9,5 år. Vi flyttede ind i april 2010, da vores datter var et år, eller lige knap et år. Så hun er så 10 år nu, og det har været et rigtig godt hus for os i hele den periode, også efter hun så har startet skole, som ligger længere op ad vejen. Og, ja, lige præcis. Og der er flyttet endnu flere børn til. Vi var nogle af de første sådan børnefamilier med helt små børn, men der er næsten ikke andet lige nu. Så det giver også både noget liv og nogle legekammerater, og giver også noget til at føle sig hjemme også for vores datter. Og hvordan er det så med naboskabet her på vejen? Jamen jeg synes, det er rigtig godt. Det er et sted, hvor vi passer hinandens hus, når vi tager på ferie, vander hinandens haver og tjekker postkasser og vander blomster indenfor osv. Så det er et sted, hvor vi altid lige siger hej til hinanden, og hvordan går det, og vi hjælper med at lufte hunden hos naboen, hvis der er brug for det, en snæver vending og så videre. Vi har holdt nytår med nogle flere år et par huse væk og været til børnefødselsdag hos en del af de andre. Og der er i det hele taget et meget godt sammenhold. Og så er der en årlig vejfest også, hvor en del af vejen bliver spærret af, og der er hoppeborg og popcornmaskiner og øl og vin til de voksne. Så det er det er en rigtig hyggelig vej, som selvom det er en skolevej, så det har jo også sin fordel. Så er der også samtidig noget liv, og ja, som sagt, så leger børnene også ude på vejen om sommeren osv. Så det er også en fredelig vej. Det må også være rart for børnene, at de kan gå i skole. De kan nærmest gå hjemmefra 5 minutter, før det ringer til første time. Ja, det har vi sat stor pris på, fordi vores datter har sådan set valgt selv at gå i skole frem og tilbage allerede fra første klasse, så det var egentlig kun lige i 0. at vi fulgte hende op i skolen, og ellers så skal hun bare gå direkte op af fortovet og ind ad en sti, så er hun inde på skolen, så det tager jeg de der 5 minutter at gå derop, og det er og det er en god skole med store udearealer, og de, der har brugt rigtig mange penge på at renovere den her de seneste par år. Så det er også en af de ting, vi virkelig synes har været noget, vi er blevet rigtig glade for ved huset.
Så er der jo det særlige ved huset her, at du kan faktisk, når du vågner om morgenen, kigge op til domkirken. Mm. Hvad giver det jer at have sådan en udsigt? Jamen, det er jo dejligt, når man lige trækker gardinet op om morgenen, at man kigger ud på noget verdensarv, og igen, når man går i sengen, inden man ruller det ned om aftenen. Når der står lys på om aftenen, så giver det også noget helt særligt, og det er en udsigt, man aldrig rigtig bliver træt af. Vi har den også nede fra køkkenvinduet, så mens man står og skræller kartofler, så har man alligevel lige lidt til at forsøge den sure chance. Så man bliver altid mindet om, at det er Roskilde, I befinder jer? Ja, det synes jeg faktisk, at det er jo en lille ting, men alligevel er det noget, som er med til at give noget identitet til området, fordi man er i den her historiske by, hvor der er så meget kulturelt at byde på os. Så det får man lige en lille påmindelse om, når man går i seng, når man står op og når man skræller kartofler. Hvad så med kvarteret sådan generelt? Altså andre steder ser man jo, at der er gamle huse, der bliver revet ned, og så bliver der opført noget nyt og moderne, som stikker lidt af fra stilen. Men hvordan er det her i kvarteret? Jamen, jeg synes, der er selvfølgelig også enkelte huse, som bliver revet ned, og så bliver der opført noget nyt. Men jeg synes generelt, så med alle de mange huse, der er blevet sat i stand her de seneste især 5 år, der har der været en stor respekt for den særlige karakter, der er med de her huse fra slutningen af 40'erne og starten af 50'erne, som er de her rødstens murmestervillaer for en stor dels vedkommende, som har lidt forskellighed, men som samlet giver en fælles identitet og noget karakter og noget sjæl til området, og det er noget af det, som vi også blev tiltrukket af, da vi købte. Man kan jo undre sig over, med alle de plusser, der er ved huset og området her, at I så vil flytte. Hvorfor er det? Jamen egentlig så havde vi sådan set heller ikke tænkt, at vi skulle flytte lige nu. Det skulle vi først gøre, når vores datter var færdig med at gå i skole i byen og måske flytte hjemmefra. Men vi har fundet et hus, som lever op til rigtig mange af de ting, som vi gerne vil på sigt. Det er noget nærhed til noget hest og noget udsigt til noget vand og så videre. Så I vil gerne lidt på landet? Vi vil gerne lidt på landet, og det har vi fundet et hus, som lever op til de ting, som vi gerne vil. Men hvis det nu er, at det mod forventning ikke lykkes at sælge huset, så bliver vi også gerne boende her. Vi er rigtig glade for at bo her. Vi har boet her i 10 år, og vi tager også gerne 10 år mere, hvis det er. Så det er en mulighed, der er opstået, som skal prøves? Ja, vi er ikke på vej væk. Vi er på vej hen til noget. Og I kan give det videre her med glæde, eller hvad man skal sige? Ja, jeg håber, at vi finder nogen, der bliver lige så glade for det særlige, den særlige sjæl og charme, der er ved det her lidt krinkelkroget hus, som det jo er, men som så til gengæld har en hel masse. Altså, hvis huset her kunne fortælle historier, så tror jeg, det havde rigtig meget at fortælle. Elliot, nu er vi gået 3-4 huse længere ned ad vejen, og befinder os i et hus, der også er bygget i 1952. Men det koster bare 1 million mindre, end det vi så før. Hvem kan være målgruppen for sådan et hus her? Jamen det, som var tanken med målgruppen, det var egentlig lidt den unge børnefamilie, der ikke har økonomien til et fuldstændig istandsat hus, men som muligvis har evnerne til at få det derhen af i hvert fald. Så dem, der kan købe lidt billigere, men til gengæld sætte i stand og få huset på niveau, som nummer 45 vi var i tidligere. Og hvor mange penge skal man regne med, at sådan en ombygning koster? Det er svært at sige. Der har været folk lige fra, der mente, at 1 million skulle bruges, hvor der også var nogen, der stod og sagde, at de havde i hvert fald afsat 1,5-2 millioner til renoveringen. Så et spænd af 1 eller 2 millioner, vil jeg sige. Men hvis man nu hvis man har økonomi til at købe huset, så kan man vel også tage det sådan i etaper og så starte med at renovere køkkenet, eller hvad man synes er vigtigt? Det tænker jeg. Altså man kan sige, at det bliver jo beboet lige nu, huset, så det er jo ikke, at det er ubeboeligt. Det kan bruges, tingene her. Det er bare af en ældre dato, så det er mere, fordi det ikke er moderne, end det er, at det ikke er velfungerende. Og hvordan er huset indrettet? Jamen, du har det meget klassisk med et lille køkken, en stor stue og så en mindre tv-stue.
Så er der faktisk to værelser her i stueplan og et badeværelse, og så har du tre soveværelser ovenpå. Så det minder lidt om det hus, vi lige har set, men altså med her er der så fem værelser. Altså vil der være mulighed for at få et køkkenalrum? Det vil der helt bestemt. Kunderne, der har været igennem hernede, har alle sammen banket på væggene og set, hvad der var muligt at åbne op. Og, fordi at den dag i dag, der vil alle jo gerne bare åbne det hele op. Så det har været meget fremvisning at gå med at banke på de diverse vægge, og hvad kan tages ned, hvad kan vi åbne op. Og det er der muligheder i ved huset her. Der kan jo også være sådan nogle detaljer som indvendige døre, som nærmest er blevet moderne. Ja. Og så nogle vinduesruder med farvet glas, kunne man måske også bruge et eller andet sted som pynt? Det kan i hvert fald, der ses muligheder i det hele. Og så kan det være et lille udehus, hvor de farvede vinduer eller farvede ruder, de kan genbruges eller noget. Så det er det hele, der bliver taget med i betragtningen netop for at holde stilen, men modernisere det. Men det er jo heller ikke, fordi energimærkningen her er E, hvor det andet moderniserede hus var D. Så der er jo heller ikke en stor forskel på den led. Nej, altså man kan sige, at energimærkningerne er nogle gange lidt svære at forholde sig til i forhold til, hvad der er, der bliver slået på. Og et E-mærke er som sådan heller ikke voldsomt dårligt. Det, der er med huset her, det er, at det er et gasbetonhus, hvor det andet er et murstenshus. Og det gør, at du har nogle andre muligheder i isoleringsmæssigt og facade renovere på. Og det vil der i stor stil højst sandsynligt være nogen, der gør på huset her, netop for at opdatere isoleringsmæssigt, når de rykker ind. Men det vil sige, at man kunne godt lave en femårsplan eller et eller andet og, for renoveringen? Og det kunne man sagtens. Sådan så økonomien måske bedre kan bære? Det tænker jeg helt bestemt. Netop fordi, at det ikke er det hele, der kræver noget lige nu og her. Det kan bruges, så det kan være noget, man tager over tid. Men samtidig skal du i gang med en hovedrenovering, jamen så er det måske også nemmere at gøre på én gang, i stedet for inden at du står. Inden man flytter ind. Ja, inden man, sådan så du ikke skal sove i stuen, fordi du skal gøre værelserne færdige eller et eller andet, så er det måske nemmere at få klaret det hele på én gang. Og det er jo klart, det skal økonomien også kunne række til, så det er også det, der for nogen har skulle regnes ekstra på. Og så er der jo også kælder på det her hus. Er det så de samme forhold som det andet sted, at man kan bruge kælderen, men den er ikke godkendt til beboelse? Det er nøjagtigt det samme. Det er til opbevaring, det er til teenage-afdeling, det er samme stil som det andet hus. Ja, det kan ikke bruges til beboelse, men det kan bruges til alt andet, stort set. Så en rigtig fornuftig kælder også her. Så det vil sige, at man kan både bo her med små børn, og så kan de bolde sig i kælderen, når de bliver teenager? Helt bestemt. Den egner sig netop til fra start til slut, kan man sige. Og det har også været det, man har set ved de husene her på vejen. Det har jo været sådan et sølvbryllupskvarter, hvor familierne er blevet. Og så nu, hvor at der sker en ændring, jamen, så er det de unge børnefamilier, der starter forfra og bliver i husene i rigtig, rigtig mange år frem. Der er jo også sådan en sjov detalje. Nu, altså vejen skråner jo lidt, og vi er kommet sådan lidt højere op her. Så når man sidder på terrassen, så kan man se domkirken igennem træerne. Ja, jamen igen, det er, hvor man har muligheden for at se kirken, der skal man se kirken. Så her, der har de lige skåret et lille hul i busken og fået kortet træet lidt, sådan så at synet til domkirken, det var ved. Og det er bare endnu et tegn på, at kan man se den, så skal man se den. Der bliver altid snakket om, huset ligger på den rigtige side af vejen i forhold til, at du har en vestvendt have. Og der kan man sige, at der ligger 45'eren på den rigtige side af vejen. Men i og med, at huset er placeret, som det er her i nummer 24, så selvom du ligger på den anden side af vejen, så har du faktisk stadigvæk den sydvendte have og den sydvendte terrasse, og har mulighed for vestvendt terrasse også. Så du går ikke glip af solen på nogen måde ved at ligge her frem for den anden side af vejen. Så det kan være, at når der er gået nogle måneder, så er der flyttet nye familier ind her, og børnene kan lege sammen? Det tyder det på i hvert fald, så nu må vi se.